Om en ting er at være rigtig god til træning, men en anden ting er at kunne vise i kampen, at det man træner ligesom fører til noget. Så det er ligesom på kampe, i kampene, man skal ligesom vise, at man er klar til at starte ind, og man er klar til at ødelægge Superligaen. Det er vigtigt for mig at få hvilet til formiddag, at få slappet lidt af, at få tankerne lidt væk, og se nogle videoer på telefonen, nogle fodboldvideoer, og prøve ligesom at få tankerne væk. Nogle kan godt lide at sidde for sig selv og høre musik, og hvor jeg er den type, der godt kan lide at snakke med folk og, om, hvad vi skal ind og gøre sammen. Så det er forskelligt fra person til person. Selvfølgelig, jo tættere du kommer på kampen, jo flere tanker er der i hovedet, og at du skal ind og præstere. Så det er selvfølgelig for mit vedkommende, jo tættere jeg kommer på kamp, der jo mere vil jeg have, jeg skal være for mig selv og fokusere ind i mit hoved, hvad jeg skal ind og bidrage med. Så jo tættere man kommer på kamp, jo flere tanker er der i hovedet. Jeg elsker bare fodbold generelt, og kampe er selvfølgelig mere spændende, fordi der er flere, der ser med, og ligesom det er det rigtige, det tæller. Så kampe for mig betyder alt. Nu har jeg startet ind i de to kampe, og det har jeg været utrolig glad for, så jeg har nydt hvert sekund på banen, så jeg håber selvfølgelig på, at jeg også skal spille på lørdag. Det er jo kampen, at du skal vise, at du er klar til at spille. Ligesom det tæller, kan man sige. Det er pointene tæller. Så en ting er at være god til træning, men hvis du ikke er god i kamp, så kan det være lige meget. Mit personlige mål er helt klart at komme tilbage til det niveau, jeg havde, inden jeg blev skadet, hvor jeg var i toppen. Så personligt, jeg håber selvfølgelig på at spille rigtig meget, og selvfølgelig når jeg får chancen at vise trænerteamet, at jeg er til at stole på. Ikke kun offensivt, men også defensivt. Så helt klart personligt, det er, at jeg får mit genbrud, som jeg havde inden jeg blev skadet. Jeg føler, at jeg er på rette vej og rigtig god fysisk form, så den her træningslejr har hjulpet mig rigtig meget med at finpudse det hele. Så jeg føler, at det går rigtig den rigtige vej. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.